Angriber med succes også. Så de har meget at skyde med fremad lige nu. Lodberg tager nogle tæsk midt på banen, der kunne have skabt plads den anden vej, men Bo Storm bliver læst af Anders Møller Christensen. Og Bjørn Paulsen her. Angriber, som gør det fint i forsvaret. Rasmus Fyrth, Skovbo. Ja, det er udmærket skift, det der fra Kasper Larsen. Der sker altså ikke så meget fremadrettet. Ikke frispark der til Jakob Schoop, som mange her på Trappepark mener bliver holdt tilbage af Jesper Bæk. Kasper Larsen kommer op og får taklet Ilum. Vucic vinder og drejer. Afviser sig Kasper Larsen i 2 omgange. Stærkt fysisk arbejde af Kasper Larsen. For det er 3,5 år med noget, der faktisk skal blive i Manchester City. Noget at få en enkelt kamp i øvrigt på et ganske kritisk tidspunkt slut i sæsonen for Manchester City. Kasper Larsen, der bryder bolden fra Nordstrand. Emil Larsen. Et godt spark fra Emil. Himmerland skal se 2, tror jeg det er. Ja, det er jo egentlig rigtig sjældent, lad os lige se den kontramulighed her. Det er ikke særlig klog beslutning af Alman. Ja, det er. Som trods alt vil forløse en smule. OB'ernes 8. hjørnespark. Hobro har slet ikke haft nogen her efter pausen, og så er den der! Kasper Larsen er det! Kendt sig ind i kampen. Og lige nu ligger OB på den der 10. plads, som de ikke bryder sig særlig meget om. Ja, men han har faktisk gjort det nogle gange, og det er meget, meget farligt, når han kommer derind i feltet. Han er utrolig god med begge ben i sproget. Glemmerne er Poirier, som er tæt ind på kroppen. Det er Anders Møller også på aftryk der. OB dog med flest afslutninger, som vi kan se i statistikken. Også fine halvanden kamp for landsholdet, så kommer jeg med noget selvtillid efter landskampspausen. Og han viste, at han kunne være med på det niveau.